Normalt, når man skal opdatere plugins på sin WordPress-side, så når man er logget på, så her under kontrolpanel, der står der sådan en rød cirkel med de opdateringer, som man skal lave. Den klikker du på, så kommer du herind, scroller lidt ned og kan se, jamen du bruger den seneste version af WordPress, så der er ikke nogen opdateringer. Men af plugins, jamen der vælger du alle, som skal opdateres, klikker på opdater og lad den gå i gang med at opdatere. Lidt længere nede, når vi kommer til den, så er der også nogle temaopdateringer, som er med i den her. Man venter bare, og så er de blevet opdateret. Hvis jeg går tilbage til opdateringer, så kan I se, at der stadigvæk er en. Det er et tema. Det er et ekstra tema, jeg har på. Den opdaterer jeg også. Og når den er opdateret, så vil der ikke være flere opdateringer tilbage. Og det vil sige, så er you safe to go.